skæg. Så er han rigtig udsat. Han skulle da en rumvæsen, han har 3 øjne. Der er en stor stopklat. Han skal have en stopklat. Så er han, og så har han nogle store ører. Store ører. Ja, Han har så et hul i panden og et skæg. Og så har han et arm. Og 2 hold i panden. Jeg har været på hul i den her også. Jeg har været på hul i den her. Det er vores her. Prøv at se sådan. Han skal have sådan en kæmpe langt skæg, han skal.